Goddag, vi skal lige lave en lille hurtig introduktion til JavaScript. Eller efter introduktionen skal vi lige lave en lille hurtig øvelse med en valutaomregner. Så vi starter med at logge os på REPL, og der skal vi have oprettet en ny REPL. Det gør vi her. Og der er masser af muligheder, men i det her tilfælde kan det være nemmest at bruge den, vi plejer at bruge til HTML. Vi kalder den valutaomregner. Sådan der. Skulle vi gerne komme ind på så. Og det gør vi også her. Godt. Vi kan se, at vi allerede har linket til et stylesheet, og vi har linket til en ekstern JavaScript-fil, så det er den metode, vi bruger i første omgang her. Og det er selvfølgelig den fil her. JS-scriptet, det gør vi ikke så meget ved, altså i forløbet skal vi ikke style det. Så stylesheetet er der i virkeligheden ikke brug for, men lad den bare være der. Og så kan vi give den titlen valutaomregner her. Sådan. Og så er det interessante af JavaScript-filen, som lige i øjeblikket er tom. I første omgang så får vi brug for et par variable, og dem opretter man jo ved at skrive forkortelsen for variable. Og i starten her så vil det dreje sig om US dollars, så det kalder jeg min variable. Og US dollars, det svarer sådan cirka til 6,5 kroner, og vi skal huske en afslutning på. Så variablen USD, den har værdien 6,5. Vi får også brug for en prompt, altså hvor brugeren ligesom kan skrive de kroner ind, der skal veksles. Og det vil sige, dem opretter vi så som danske kroner. Og de skal så være lige med, at vi får brug for en prompt nu. Nemlig her, hvor brugeren kan skrive. Så vi laver en prompt, som den også beder om her. Og der skal jo stå en eller anden form for opfordring til, hvad der skal skrives. Så jeg skriver indskriv danske kroner. Den skal vi så lige have afsluttet. Yes. Så vi kan jo lynhurtigt teste eller kontrollere, om det duer. Og vi får en prompt her, hvor man kan skrive antal danske kroner. Foreløbig kommer der ikke til at ske noget der. Derefter så får vi får brug for en eller anden form for udregning. Og den har jeg valgt at kalde antal. Og den vil så lige være lige med, og der kan vi igen bruge nogle parenteser, da det vi skal lave en udregning ind i den. Der tager vi det, der bliver tastet ind af danske kroner, og det dividerer vi så med de der US dollars. Så får vi omsat danske kroner til dollar. Så det er bare USD, der skal stå her. Og den skal vi også lige huske at afslutte. Så nu har vi en variabel, der kan regne ud fra de kroner, der bliver indtastet, til hvor mange US dollars det så bliver. Så i første omgang, så skal vi have det udtrykt på skærmen. Og når vi skal det, så bruger vi en alert. Og den her alert, der kunne vi passende skrive du for. Og så skal vi skal sådan set have klistret den her, den her udregning på. Så i første omgang, så skriver vi bare i JavaScript, der er det jo plusser. Så vi skriver plus antal,
Og vi sætter endnu et plus. Så kan vi sætte lidt eller andet tekst på igen, og det skal jo være dollar. Så skulle den gerne udtrykke, hvor mange det er. Så ser den sådan set fin ud. Lad os afprøve, hvordan den virker. Her skriver vi skriver 100. Så det er 100 kroner, jeg vil omsætte til dollars. Og så siger den, at jeg får 15,1 eller andet uendeligt med decimaler, så det vil prøve at gøre noget ved. Det virker som det skal, men vi vil prøve at omsætte de her, og der findes et lille trick her. Vi kan for eksempel sige, at vi laver en ny variabel. Det er sådan her. Den kalder jeg bare x. Og x, den vil jeg gerne have sådan, så x kan omsætte min udregning her, så den kun har 2 decimaler. Så der tager vi udregningen, altså den variabel, hvor det regner ud, som hedder antal. Og den skal vi bruge den her toFixed på. Hvis man laver den sådan her, toFix, så får vi lov til i parentes her, efter at angive, hvor mange decimaler vi vil have, og vi vil kun have 2. Sådan der. Og nu har vi så fået ansat, eller nu har vi fået lavet det sådan, at antallet af dollars, vi får udbetalt, det bliver kun angivet med 2 decimaler. Og så er det så ikke antal, der skal stå hernede lige pludselig, fordi nu er det jo sådan set en ny variabel, vi bruger. Den hedder så x. Sådan der. Så er skriptet sådan set klar. Så nu gør vi sådan her. Vi skriver de 100 igen. Skulle det gerne være 13 med ikke ret mange decimaler. Så, 15 med ikke ret mange decimaler. Altså 15,38. Så fungerer det. Vi skal selvfølgelig være opmærksom på, at det er hele tiden denne her side, den afspiller. Men så fortsætter jo bare scriptet. Yes, en lille hurtig valuta omregner.